Velkommen til Fede Tricks med Flying Super Kids. Jeg hedder Oscar. Jeg hedder Benjamin. Jeg hedder Karoline, og vi vil gerne lære dig en dans, der hedder Woobop. Normalt plejer vi at lave de tekniske ting. Men nu skal vi til at danse, så vi skal lige have fjernet den her. Woobop er en dans, der er meget nem at lære, fordi der hele tiden bliver sunget det, man skal gøre. Jeg har inviteret nogle venner, og de vil prøve at lære det. Vi starter lige med at gennemgå dansen helt fra starten. Det første trin, det er, hvor du klapper oppe, oppe, nede og nede. Og det gør du igen. Oppe, oppe, nede og nede. Så skal vi gøre en fuldstændig samme øvelse, så skal vi bare ryste vores hænder i stedet for. Så du siger ryst. Ryst, nede og nede, oppe, oppe, nede og nede. Det ser godt ud. Nu skal vi så til at vinke, og det gør vi fire gange. Så vi starter med at vinke til den her side, og så vinker vi fire gange. Så skal vi så dreje rundt, så vi drejer bare rundt, mens vi vinker. Så kommer det næste trin, og det er selve trinet, der hedder Woobop. Du tager din arm op, og så frem, op og frem, op og frem. Og så skal du bare bruge hele kroppen, så den giver en masse af gas. Frem, op og frem. Og det gør man fire gange. Trinet Woobop, det gør man så 8 gange, og til sidst skal man så stille sig i en helt vildt sej stilling. Det kan være sådan her, eller sådan der, eller sådan her. Så det vælger du bare helt selv. Og danser handler meget om at kunne holde takten. 1, 2, 3, 4. Kom nu, Benjamin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Klar nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu skal vi ryste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så skal vi vinke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og så dreje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og så skal vi danse woobop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, og post. Nu prøver vi med musik til. Vi håber, du har lært noget i dag. Og husk, jo mere du øver dig, jo bedre bliver du. Tak for i dag. Vi håber, du kigger med igen. Husk, hvis du vil lære flere fede tricks, kan du downloade alle afsnittene gratis på Flying Super Kids-appen.